Hej, vent! Så blev det juni måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad universet har beskeder til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det er en generel læsning, det her. Hvis du ønsker personlige budskaber til dig, så skal du bestille en privat læsning. Den her video, den gælder til alle, der er vægt. Vægt, sol, måne eller ascendant. Jeg vil anbefale, at du altid ser enten både dit sol, måne og ascendant tegn, fordi månen og ascendanten vil periodevis resonere mere end dit soltegn vil. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi det er jo en spændende måne. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er Ace of Pentacles, mønternes S. Og mønternes S kommer med noget nyt til dig. Det kan være rigdom, det kan være en øgning rent økonomisk, men også helbredsmæssigt begynder tingene ligesom at lysne sig lidt. Vi har solen i baggrunden, der ligesom skinner hele kortet op, så tingene begynder altså at lysne for sig i dit liv på nuværende tidspunkt, og er det ikke dejligt at få at vide? Vi har heksen, som beundrer sin mønt, så hvad er det, du beundrer i dit liv på nuværende tidspunkt? Hvad er det, du går og kigger lidt særligt på? Er det dit ægteskab? Er det dine børn? Er det et projekt på arbejdet? Det korte er det lange, så er det i hvert fald noget glædeligt, noget, der gør noget positivt og noget godt i dit liv, som skaber vækst og gør, at du vokser rent menneskeligt. Så det er helt klart et positivt kort. Det næste kort, du har fået, det er syv stave. Og syv stave handler altså om at føle sig trængt op i en krog og føle, at du skal beskytte dit territorie. Så hvad er det, eller hvem er det, du skal beskytte? Er det dig selv? Er det en veninde, eller en kammerat, eller en arbejdskollega? Det er i hvert fald nogen, der bliver angrebet. Det kan både være på de sociale medier, men det kan også være rent verbalt eller skriftligt i den forstand. Men du er i hvert fald oppe og kæmpe imod de her mennesker, som kommer med de her anklager. Du er enormt stærk, og du er fuld af willpower, og selvom at det ikke er en rar situation at stå i, så klarer du det fuldstændig til med et kæmpe 12-tal, eller et stort 5-tal, som man har hørt så mange gange. Den røde kappe, den symboliserer den her passion, så du er altså passioneret for at hjælpe, og måske i virkeligheden er du ved at hjælpe nogle af de svage, nogle der har været udsat for mobning. Men tænk over, hvordan det ligesom resonerer i dit liv. Jeg har trukket et ekstra kort på det, for ligesom at finde ud af, hvad det omhandler, og du har fået det serpent, som handler om, at tingene ikke er, som de nødvendigvis ser ud. Så hold lige et ekstra øje med, om der skulle være nogen, der gjorde dig, eller går bag ryggen på dig og med den her kniv. Altså. Så vær lige lidt ekstra varsom på, hvem der kunne finde på at gå bag ryggen, eller som ikke taler sandt, som siger et, men gør noget andet. Men heldigvis er du stærk, og du er klar til at kæmpe din sag, og det er ret væsentligt. Men du befinder dig altså også i en situation, hvor du er låst fast. Vi har kvinden her, hun har altså lænker på, er der noget i fortiden, der gør, at du ikke kan komme videre i nutiden? Altså er der noget, der gør, at du er låst fast? Er der nogle ting, du skal have bearbejdet fra fortiden, for at du ligesom kan få smidt den her maske? Eller er den her maske, du er ved at rive af, er det fordi, du er ved at ændre dig selv, så du kan frigøre dine tanker om dig selv eller om andre?
Hvad er det, der gør, at du på nuværende tidspunkt sidder fast? Det er i hvert fald nogle spørgsmål, du skal stille dig selv. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er Wheel of Fortune, og nogen kalder det også forandringshjulet. Så der kommer altså en forandring i dit liv, der kommer til at ske noget nyt. Hvad er det, der skal til at ske i dit liv? Måske du skal på skolebænken, måske du skal giftes, måske skal du have dit første barn. Det korte af det lange, så kommer forandringshjulet med en masse nye forandringer ind i dit liv. Men udover at der skal ske de her forandringer, så er der altså også et valg, der skal træffes, fordi du har fået to stave. Og to stave handler om, at du skal se tingene fra et andet perspektiv af. Vi har heksen, der står med sin krystalkugle eller sin globus, om du vil, og står og kigger på den ud mod universet. Så du føler dig altså særlig stærk rent intuitivt her i juni måned. Du har nemmere ved at se tingene klart, og der er altså en beslutning, der skal træffes, om det handler om en rejse, du skal på, i fysisk form, eller om det er en psykisk rejse, du skal på, for at du ligesom kan slippe af med det, der ligesom tynger dig for at komme videre i dit liv. Det korte af det lange, det er, der er i hvert fald en beslutning, der skal træffes. Du gør dig en masse tanker og en masse tanker omkring hele det her projekt, men det er positivt, fordi det er lyse skyer, så du har mange positive tanker i hele den her proces. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er en opal. Opal, som der vil kunne hjælpe dig med at få nyet energi her i juni måned. Giv dig selv lov til at lyse og skinne. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Men der er jo ikke et øje tørt. Er det ikke det, man siger? Vægt, det var, hvad jeg havde til dig for juni måned. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk måned, for der er ikke nogen, der fortjener det så meget som dig. Har du brug for at få uddybet noget i den her læsning, så skriv til mig. Du er mere end velkommen. Ellers vil jeg bare sige tusind tak for al din støtte, og tak for alle de dejlige kommentarer. Det er ikke altid, jeg når at få svaret på dem alle sammen, men jeg læser hver eneste kommentar, så tak for det. Husk at krydse fingre for mig og mine studiekammerater, for vi skal alle sammen op til eksamen den 28. juni. Så det var rigtig dejligt, hvis du har tid til at sende en lille positiv tanke. Og ellers, så ses vi i juni måned, nok lidt forsinket på grund af eksamen, men videoerne skal nok komme. Rigtig god måned, og tak fordi du fulgte med. Hej!